dag skal vi ud og se på spøgelsehjernen. Spøgelser! Det her er det vigtigste. Is. Og... græs. Og... Er spøgelsehjernen. Har stukken af fra mig. Nu går jeg og leder efter ham. Der er han. Hvad laver du nu? Leder efter træspøgelser. Himmelspøgelser, små spøgelser, træspøgelser. Hvad fanden er der mere? Jordspøgelser. Ja, yeah, right. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Pas på, der er spøgelser bagved dig. Har du ikke erfaring med spøgelser? Jo, det har du. Og så burde du... Derfor kan de stadigvæk godt være uhyggelige. Ja, men du plejer jo ikke at... Bliv her! Er det derfor, du ikke har turde tage din fast i gangen? Lad stille. Vi har snedt os over på et spøgelse derovre ved bænken. Lidt længere fremme. Ja. Det vil jeg nu blaffe ned med et skateboardtræk. Og der er selvfølgelig Batmaker. Ja, selvfølgelig. Bør du ikke løbe væk fra det, hvis det er forbandet? Stop motion. Det ser ud til at have en stor effekt på dig. Ja, svære kort ting, og så kan jeg ikke mamme. Kan der en vi gik det svære slut efter. Vi er så tilbage. Der var lidt problemer med programmet. Kameraet var desværre gået i stykker. Vi beklager meget. Dette er nu dag nummer 2, hvor at spøgelsesjægeren er stadig i gang med at smadre skateboardet. Det er helt vildt forbandet efter hvad han har fortalt. Det siges at hvis han ikke smadrer skateboardet, så ja, det skete så nu. Det er fantastisk. Hvad han kunne klare på bare én dag. Det er helt utroligt. Og han har også fået smadret sit bat godt og grundigt. Så han er lidt af en ødelægger, men... Ja, er der en grund til, at du skal ødelægge alle de ting, der er blevet forbandet? Det er forbandet. Ja, men hvorfor er det det? Fordi du røg et spøgelset, eller hvad? Ja. Og jeg brækker mine fingre. På spøgelset? Nej, min finger. Ja, men brækker du fingeren af spøgelset? Nå. Ja.